Hej alle og velkommen til en ny video inde fra Prank serveren her I sidste video, der fik vi to på krise Vi har den ene derovre, og så har vi en anden herovre Jeg kan se. De har fået en masse gæster på besøg. Alle dem her. Og se der. Hvis vi lige slår til en af dem, så vil vi lige nakke dem. Åh oh nej, oh nej. Men ved du jeg spurgte på sidste video, hvad vi skulle kalde alle de her, eller de her to nye kris, vi har fået her. Og der var det simpelthen en masse gode navneforslag. Men jeg sagde, at jeg vil tage den kommentar, der fik flest likes. Og den kommentar, der får flest likes, mens jeg har kigget på video nu. Det er en, der hedder Mega Stor Fan af Judix. Og jeg vil lige til at starte med at sige, hallo. Altså, Me mega store fan af Festem. Lyder det ikke lidt sejt? Det synes jeg. Jeg synes, det er som et kanon godt navn. Altså, eller overvej det lige. Men, ved det, personen her har simpelthen skrevet, at navnet til grisen kunne være Joe, Hugo, Melody og Perle. Og altså, eftersom vi kun har to, så skal vi vælge mellem dem. Og vi har simpelthen nogle, nogle name tags herovre, så vi kan lige snuppe to her. Så lad os, jeg. jeg synes, Hugo, den var rigtig god. Så vi tager Hugo, sådan der. Det skal være den ene gris sidder. Og så har vi jo, skal vi vælge mellem uh, Melody, Perle og Joey. Og jeg synes, Perle, er det ikke lidt sødt? For så har vi en dreng og en pige, så har vi nemlig to. Og vi snupper også lige to sadler, så vi lige kan sætte dem på grisene. Men uh, det vi tror jeg så lige hurtigt. Jeg ved, jeg hvis vi skruer lidt ned for soundsen her. Så skal vi altså lige hurtigt drikke de her gris. Hallo Isa, dø, og dø, dø. Hallo, prøv at nu skal I flytte jer, fordi Hugo og Perle, de gider altså ikke dele deres store flotte bur med så mange andre. Sådan der, gå væk med jer. Sådan der. Okay, så hej Hugo. han I med. Hvor er der lige en gris, der hoppede lave? Det tror jeg lige, det var. Nå, hvad så? Goddag Hugo. Og oh, Perle, kom her, kom her. Og værsgo. Sådan så der, hvad så med jer okay, Har vi, har vi nogle guldrødder? Jeg skal se. Kunne det ikke være sjovt, hvis de fik en baby? Hvis vi får en babygris? Jeg kigger lige øh, madkisten. Det er... Øh, er det? det, er den, det er den, her. Hvorfor er der rådden kød på den? Øh, ikke så lækkert. Jeg tror bare lige, at øhm, vi tager to guldrødder der, og så fjerner vi os lige den her. Hvorfor har vi rådent kød? Der er en, der har renamed det der. Ej, vi mærk det. Er der andre, der har renamed? Skabt under pres. What? Hvorfor? Det bedste hold. Vent! Vi er blevet pranket i væsen. What? Nogle spand med hjernefrys. What? Så der er der simpelthen nogle af de isentrips, der blev renamed. Spænd under jeg eller bedre, spænd med jernfryser, ret sjov. Det pisse hold. Ah, det tror jeg ikke. Jeg tror lige... Jeg tror bare lige, vi tager det her banner ind. Sådan der. Og vender den rigtigt. Det var lidt mærkeligt, men uh, ellers fik jeg sat... Jeg fik sat et stykke kød der. Lækkert. Okay, men lad os lige se her. Hallo, uh, Hugo og Perle. Nu er... Okay, det skal lige sige, hvis der er nogle, nogle yngre seere, der ser med. Så kan det være, at I lige hurtigt skal kigge væk. Lige kort. Fordi uh, her, grise. Se, et stykke guldrød til dig. Så guldrød til dig. Og så kigger vi lige væk. Vi kigger, vi kigger lige hurtigt ud i lavevandet, fordi der er mega smukt. Og mens vi lige kigger ud i lavevandet, så har vi hurtigt videoens random subscriber, som i dag er Anna. Og hvis I kunne tænke, ligesom Anna, der kommer op på skærmen for at et shout, og skal have med videoen, tryk subscribe og tryk på klokken, så er det bare rigtig really nice. Og prøv at se, Anna, imens vi snakker om dig, så er der kommet en lille sød kris. Åh, hvis vi skal have nogle flere name tags, så kunne vi eventuelt kalde den her for Melody, eller måske for Joey. Hvem ved, hvem ved. Men vi har en mega vigtig ting, vi skal i den her video. Og det er altså ikke at kæmpe med ham her. Så væk med ham. Vi skal simpelthen prank Jakob og Shades. S. Jakob og Shades. Fordi de har pranket os. Og I kunne også se herinde med det bedste hold og alt muligt. Og de har sprunget vores base i luften og fyldt vores drivhus op. Og jeg ved ikke hvad. De har pranket os. Vi skal prank dem. Og øhm, det er simpelthen sådan, at hvis vi smutter til spawn, det, det er den vej, så har der kommet det to statuer af nogen, der er skrevet. Og det gav mig... Ui, kan vi lige... der. Den der Nej. Ej, kan vi lige snipe den? Ja, vi snipede der, nice Men ved der kom to statuer, der er nogen der har skrevet Jeg tænker, kunne det ikke være sjovt at prank deres statuer? Og det ser sørme ud til, at de står lige her Wow, to kæmpe statuer Og der er endda lavet en sti derhen til dem Nice øhm, Og er det sandt, hans bukser er lavet Griner, griner Okay, så de, de to, de står og holder en kæmpe pokal Okay, jeg skal, jeg skal lige se, vi se, hvis vi lige flyver op Hvad, er det, er det bare en guldpokal, eller hvad? Altså, det kunne være lidt sjovt at, at, lave lidt om på de her to statuer. Nu skal vi lige på, at vi ikke falder noget der. Fordi jeg har taget lidt lyserød, rød og hvid og blå og grøn og lidt forskellige uld, og jeg tror, vi skal skaffe noget mere uld. Men jeg tænker, det kunne være sjovt at, at de lave deres hårfarver om på statuerne her. Altså, Jacob, han er, han er jo træ, og Shadys han er uld. Så jeg tænker, vi kunne tage sådan en saks her. Og så skal vi se Shadys hår her. Hvad farve skal det være? Så skal vi lave, vi kunne lave Shadys hår blåt. Og så kunne vi lave øh, Jakobs lyserødt. Kunne det ikke være mig igen? Jo, det gør vi. Så hvis vi tager øh, den her over den anden hånd. 1, 2, 3. Så det er det simpelthen bare at gå og replace hans hår. Sådan her. Og så laver vi det hele <lødselødsel> lyserødt. Ej, det, det bliver altså lidt griner. Det er så altså lidt griner der. Og så, øh, så kan det så altså lære, at man ikke skal drille med kæmperne. og oh yeah. Det er vores mega seje hold. Og vi skal lige... Jeg tænker også lige, at vi lige samler alt det grå uld heroppe. Fordi altså, just in case, at de skal på et tidspunkt sådan lave det tilbage så øh, kan vi gemme ud et sted, og så kan de altid reparere det. Men øh, nu skal vi heller ikke gøre det alt for let for dem, men det her, det bliver altså mega nice. Okay, jeg havde måske undervurderet lidt sådan, hvor meget uld man egentlig skal bruge. I kan se Shady Stop, han er ved at få noget dejligt blåt hår. Og hvis vi lige går om for siden, så kan man sådan specielt se, hvordan han har fået farvet lidt hårdt ved forsøren. Men I kan se, at der er stadig en masse grå mærker endnu. Så øh, vi skal farve noget mere hår på Shady. Men altså, vi, mangler, vi mangler lidt noget uld. Vi har tre stykker blå uld tilbage, så jeg tænker at vi skal prøve at hoppe over i butikken her For jeg ved at S-Jakob han har haft en kæmpe forfarm, Og der vil sælge noget uld Så lad os se her Nej Masser af uld Perfekt Og hvad er det nu det koster? Jeg tror det er én stak for én diamond Øhm Skiltet mangler lidt Har vi nogen diamonds her? Ja 22 Så vi købte 22 staks hvis det var Så lad os lige smide det der væk øh, Væk med zombie kød Væk med nuggets Ja, det burde være fint. Så sl... Øj. Jeg vil fjerne også lige græsblokken der. Den er også lidt i vejen. Men da. Vi køber øh, 1, 2, 3, 4 stacks. Og så lægger vi 1, 2, 3, 4. Og øh, hvis det ikke passer med prisen her, så er det altså lidt Jakobs egen skyld, at, øh, at det der skil, det er skilt, det ligesom er tomt. Fordi, ja. Det er jo... Øh, det er en lille smule uheldigt, at øh, vi ikke lige... Åh, står der her? Køb 15 stacks for 1 netherite, ingot. Hmm. Ej. Det tror jeg ikke er godt. Men vi kunne eventuelt lige vælge en farve til Jakobs hoved her. Øhm, vi kunne... Jeg tror, Lilla kunne være meget sjov. Er der meget af det? Ja, vi kører lige. 1, 2, 3, 4. Øhm, vi kører 4 stacks. 1, 2, 3, 4 i første omgang, og så burde det være, være sådan rimelig godt. Så lad os se, vi farver lige Shades hår, og så farver vi også lige Jacobs. Det går virkelig meget fremad med byggeriet her. på se her. vi har uh, Shades. Han står bare der og ser rigtig glad ud med hans blå hår. Wow, det ser godt ud. Og så vil jeg se Jacob. <laughs> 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 se Jens hår? Ej, nej, nej, jeg skal, jeg skal lige have screenshot af det der. Uh, buff. Åh, oh, men vi har nogle blocks, der driller derop. Kan jeg lige... Hur, sådan der, samle dem, og lige tilbage. Jeg skal lige have et godt screenshot, det kan være, at jeg kan bruge det til thumbnail. En. Ej, altså, åh, hvor er lige Jakob her? Han, øh, han, mangler lige lidt her i siden, men hvis vi skal lige hopper op her, så jeg ja, der lidt lidt over. Ja, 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 ja. Kigger lige herovre, vi har. Ja, vi har lige lidt dødt. Lige lidt dødt, vi skal rydde op på. Sådan der, men ellers så synes jeg virkelig, at han begynder at, at være en, øh, en flot fyr. Så vi flyver lige rundt her. Uish, og oh, lander der. Nice, altså vi har også det hele heroppe. Hvad med om bagpå? Der har vi også det hele. Nice. Så mangler kun her i siden. Så lad os lige fjerne det der jord. Og oh, vi skal måske lige blokke os en lille smule op. Og så fjerne de sidste træer. Og noget, der er lidt sjovt, jeg lagde mærke til, det er inde i deres øh, skal sige skins, eller de her statuer der er de bygget hjerner. Altså, overvej lige, hvor dit lille Jakobs hjerne er. Altså, vi skal lige over kigge på Shadys bagefter. Men Jakobs, det er sådan en mini en. Og nu er den blevet endnu mindre. <laughs> den er blevet endnu mindre. Det er så altså en mikrojern. Jeg tror ikke, Jakob han er så klog. Det øh, jeg ved ikke. Tror I det er Shady har pranket ham? Altså det de har lavet der At han har så var over at lave Jacobs minder I don't know Men Jakob uh, Jacob han har lækkert hår nu Ligesom Thomas Delaney Eller ah, okay uh, Han har i hvert fald fået noget flot hår Så topper vi lige over til uh, shadis så Og så skal jeg så altså bare se hvad man kalder for en hjerne Ej, ah, uh, uh, det er næsten bedre, hvis vi gør det her i siden Prøv at se hvis jeg lige laver et hul Prøv at se der. den fylder altså det hele, den her hjerne her Prøv at se der, hvor kæmpe og enorm Altså Shadis, han er altså styr på, uh, hvordan man uh, Ja, han er klog. Skal, vi ikke bare sige, han er klog? Men lad os lige tage de her blocks væk. Og se her. Hvordan, øh, vi har lige lidt dirt, der svøver ud. Det skal vi hurtigt fjerne. Men jeg synes altså, altså det, det, det er så altså bare i orden der. Det, det, er altså Jeg glæder mig mega meget til at høre om deres reaktioner. Så please gå ind og skriv på deres video, at vi har lavet den her prank på dem. Og vi skal seriøst bare at høre deres reaktioner. Altså, prøv at se. Det, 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 er specielt Jakobs hår. Det er Det er sindssygt. Shady, det er altså også det freak. Men Jakobs, ej den der farve der, den må jeg altså gerne beholde. Og altså noget, vi også kunne gøre, det er selvfølgelig at lave om på deres øh, sko og sådan noget, men ja, Arh, det, det er fint nok. En sjov ting, vi kunne gøre, det var simpelthen at lave lidt om på den her, øh, hvad skal man sige, den her ting, de står og holder her. Fordi, altså, de har en virkelig flot ting med guld, men hvad nu hvis den var lavet ud af dørt. Altså, så vil den jo være knap så sej. Så øh, det tænker jeg lige, vi gør. Vi snupper altså lige den her. Harps, 1, 2, 3 Og så laver vi den simpelthen om til død, Og så øhm, har jeg skrevet nogle skilte dernede Og så kommer vi til at sige sådan At øhm, vi har været forbi som frisører Men det er jo ikke helt gratis At farve folks hår, så derfor så har vi Altså taget det her guld som betaling Så øhm, derfor mangler deres guld Og så har de fået den her død, Hvad kan man sige, øh, pokalsæd for Men jeg tænker bare at vi gemmer deres guld et sted Så de faktisk godt kan finde det Så de bliver nok lidt sådan, nej er vores guld Og vores statue er ødelagt, men altså bare rolig bare rolig, så uden er vi jo heller ikke. Sådan her, jeg skal se, øh, det er sådan der, ah, på ja. det vente. Sådan, ja, det er lige med at lave den her øh, statue korrekt. Og jeg skal se, Uh, nu skal jeg lige rundt her. Hvor? parkour og sådan der. Den bliver altså rimelig flot, den her pokale, hvis jeg selv skal sige det. Okay, lad os lige øh, samle de diverse guldbloks op her. Øj, der er lidt en der. Øj, vi hopper lige der. Og så må resten ligge hernede på jorden. Lad os lige få dem alle sammen med. Det vil jo være lidt skidt, hvis der mangler nogen, og vi vil gerne have en masse betaling. Men du hør, skal vi ikke lige hurtigt hoppe over til skiltene og læse, hvad der står på dem? Jeg har skrevet her. Prank Wars dygtige frisør har været forbi og hjulpet til med jeres hårkrise. Det er jo ikke gratis, så derfor har jeg taget jeres guld som betaling. med venlig hilsen, frisørfest. Og jeg synes selv, frisørfest er et rimelig site. Så for eksempel, der er en blåhåret shadis der, eller en blå, blåhåret shadis der, og en lillehåret shakup der med en død pokal. Om ah, altså, det er jo, er jo smukt. Så jeg vil bare sige tusind tak, hvis I med på video. Hvis I kunne tænke at se nogle mega fede pranks og så videre, så skal I bare have en video videoen, smid et like på den. Og skriv lige en kommentar med en god idé til en prank. Og ellers så ses vi bare i næste video. Ha' det godt, folks. Vi ses. Hej hej.